ved, at zombier er blevet mainstream. Jeg havde i hvert fald ikke drømt om, at der nogensinde ville blive lavet en tv-serie i flere hundrede episoder, som handlede om zombier, og som til og med havde dansk premiere her på DR, hvor zombier som regel er lidt sjældne. The Walking Dead er selvfølgelig bygget over Robert Kirkmans fremragende tegneserie af samme navn. En serie, der vagte opsigt og altså blev filmatiseret, og serien fortsætter i tv. Der kommer nye spin-offs, der er nye på vej, og det seneste vi så var Dead City, hvor det pludselig foregik på Manhattan. Og jeg må indrømme, det er en fantastisk verden, hvor de største tv-succeser er bygget over tegneserier. Walking Dead er jo også relevant for os alle. Det handler om at holde sammen på sin familie og at overleve i en verden, der nærmest er gået under, og hvor det vrimler med zombier. De kan være overalt. Og som tv-seer sidder man jo og tænker om det ens egen villavej. De kommer op af lige om et øjeblik. Zombier optræder altid lige der, hvor vi lever vores ganske almindelige og måske lidt kedelige liv. Og når der så opstår en pandemi, og vi skal holde os hjemme, og gaderne er øde, og vi smitter hinanden, så bliver zombie-undergangen pludselig til en meget realistisk og nærliggende tanke. Faktisk kaldes de levende døde slet ikke for zombier i filmene og serierne. Det er et sjældent brugt ord andet end i titlerne. I The Walking Dead hedder de selvfølgelig Walkers. Og når jeg er White Walkers i Game of Thrones. Og så er der Hungries og Ghouls og Flesh Eaters. The Infected og meget ofte The Living Dead. Men uanset hvad man kalder dem, vi ved hvad de er. De er zombier. En zombie opstår, hvis et menneske dør eller inficeres, og så genopstår i en helt ny tilstand. Nu er det kun dyriske drifter, der driver det, og det får en helt utrolig lyst til menneskekød. Zombiens bid er det, der inficerer de levende, men det kan også være en virus. Zombier er under alle omstændigheder et nyt svar på mysteriet om, hvad der sker i efterlivet. En grundregel, hvis man vil dræbe en zombie, er, at man skal gå efter hjernen. Det er den, der skal ødelægges. Zombier er traditionelt meget langsomme og gangbesværede. Det skyldes dels kroppens forrådnelse, men også at hjernen er på krybdyrstadiet. Det der med hjernen har jeg aldrig rigtig forstået, for den er jo netop sat helt ud af spil. Og egentlig er det jo også ulogisk, at disse døde væsener kan dræbes. Men det kan de heldigvis. Det er godt at huske disse regler, bare man også husker, at der er masser af undtagelser. De første filmzombier var helt anderledes end dem, vi kender i dag, og de var faktisk meget mere realistiske. De hang nært sammen med den voodoo-magi, som oprindeligt skabte ordet zombie. Det er også levende døde, altså folk, der bliver vakt til live, men de underkastes den person, der har vagt dem til live, og man kan så bruge dem som slaver, for eksempel på en fabrik. This soul killer takes men from their graves to be his slaves. His instruments of terror. And now this fiend plots to possess a woman. Det så vi i Bela Lugosi-filmen White Zombie, en af de tidlige zombiefilm fra 30'erne. Og de er måske ikke så forbandet uhyggelige, men de var meget langsomme og helt apatiske, og det blev man altså bange for dengang. Terror explodes in horror and heartquake. Her er de for eksempel i en B-film fra 1941, King of the Zombies, som faktisk blev Oscar-nomineret for bedste musik. Nej, den vandt ikke, men alligevel.
Den slags zombier ser vi meget sjældent i dag. Faktisk tror jeg, at den nyeste film om voodoo er fra 1988. Det er Wes Cravens fremragende The Serpent and the Rainbow. In the shadows of the imagination. Og her oplever man rent faktisk en levende begravelse. Don't let them bury me. I'm not dead. Og så var der selvfølgelig Bombi the Zombie, opfundet af Carl Barks til Anders And-bladet tilbage i 1949. Han så sådan her ud. Hans historie kan læses i guldbog nummer 5 fra 1988, men ellers er han ikke blevet trykt på dansk. Og så vidt jeg ved, kommer han heller ikke mere, fordi Disney-selskabet synes ikke, at zombier passer til Anders And. Det synes jeg. Zombiernes moderne historie begynder lige her, i denne billigt producerede B-film fra 1968. Kig på manden i baggrunden. Først ser han normal ud, så begynder vi at se, hvordan han stavrer mærkeligt rundt. Hans bevægelser er stive, og 10 minutter efter er vi fanget i et forladt hus, omgivet af levende døde, der vil dræbe os. Sminken er ikke så fantastisk, men det er fremragende filmet og klippet. Rædslen er total, selvom monstrene er meget langsomme. Vi er i Night of the Living Dead, alle zombiefilms moder, skabt af George A. Romero, som egentlig havde lyst til at lave en komedie, men i stedet skabte et genialt, gysligt og forfærdeligt uhyggeligt mesterværk, som kom til at danne skole for en hel genre. Den uhygge, man føler her, er jo eksakt den samme som i The Walking Dead mange år senere. Romero havde selvfølgelig fået inspiration fra de gamle zombiefilm, det med at zombierne er langsomme, men han hentede også en masse idéer fra Richard Mathesons berømte roman I Am Legend, som netop handler om en apokalypse forårsaget af en epidemi. Og hvis vi skal finde en af de mere sære og oversete zombiefilm, så er det helt sikkert, at vi også skal lede blandt alle dem, der er inspireret af Night of the Living Dead. Night of the Living Dead satte ikke umiddelbart gang i masser af zombiefilm efterligninger, mærkeligt nok, men Romero mente, at ideen kunne bruges til mere, og 10 år efter lavede han så den banebrydende Dawn of the Dead. We have spawned our own savagery. Soon it will consume us all. Nu var der skruet op for de blodige, udpenslede effekter, for den slags var blevet populært i 70'erne, og der var ingen hæmninger her. Zombierne så også meget mere ulækre ud, og det skyldtes især sminkemesteren Tom Savini. You could say, George, how about if we get dragons coming out of the fountains in the mall? I'm sure you'd go, yeah, okay. You can't shake him. Det var en af hans første film, men allerede her viste han et utroligt talent for ulækre, groteske splattereffekter, og det var selvfølgelig alt sammen lavet fysisk, for det var længe før computeranimation. Tom Savini blev dengang kaldt The Sultan of Splatter. En stor del af zombie-invasionen i Dawn of the Dead opleves i et indkøbscenter, og det var bevidst valgt af Romero. Han mente, at han på den måde også skulle lave en politisk, satirisk kommentar til forbrugersamfundet. What are they doing? Why did they come here? Some kind of instinct, memory of what they used to do. This was an important place in their lives. Det var her, zombierne begyndte at optræde som monstre med en form for politisk agenda. Det var der ikke nogen af de klassiske monstre, der havde gjort. Romero fortsatte sit zombie-univers i flere film. I Day of the Dead kom zombierne under lup, og en videnskabsmand, en af dem man kalder gal, forsøgte at mildne og menneskeliggøre en zombie, men han fik desværre ikke lov til at fortsætte forsøget. It still has motor function. Probably still has powers of deliberation. It can be domesticated, Sarah, don't you see? It can be conditioned to behave the way we want it to behave. I Land of the Dead fra 2005 var der alligevel en zombie, der havde fået et vist mål af intelligens og var med til at gøre oprør mod en diktatortype, spillet af Dennis Hopper. You're dead. Oh my God. You are dead. I Diary of the Dead
følger vi en gruppe filmstuderende, der skal til at optage en film, og så overfaldes af rigtige zombier. I think it's time we left this place. George Romeros sidste zombiefilm kom i 2009. Den hed Survival of the Dead og foregik nu på en ø, hvor to familier strides om, hvorvidt zombier skal dræbes eller holdes i live. What are you gonna do with them? They're Muldoons. It's up to me to save them. You can't save a person who's already dead. Somebody's gonna find a cure for this. A beautiful place to live. And to die. Desværre døde George Romero i 2017. Eller gjorde han? Sminken er essentiel i Romeros og for så vidt alle gode zombiefilm. Og på Day of the Dead havde Tom Savini en assistent, der hed Greg Nicotero, og han fortsatte faktisk i sin lærermesters fodspor og endte som chef for sminken på The Walking Dead, hvor han tilmed også instruerede nogle episoder. Der går altså en lige linje fra Romeros Night of the Living Dead til tv-serien The Walking Dead. Siden Romeros film har vi set masser af zombiefilm med forskellige politiske temaer, som for eksempel Joe Dantes Homecoming, hvor amerikanske soldater, der er faldet i Irak-krigen, vender tilbage fra de døde til USA for at kræve stemmeret. Coronaepidemiens problemer beskrives i den sydkoreanske Alive, med en meget genkendelig virkelighed med frygten for alt, hvad der er udenfor. Og i Walking Dead er pointen måske ikke ligefrem politisk, men bare, at det måske slet ikke er zombierne, der er vores værste fjender, men de andre mennesker. De klassiske zombiefilm er amerikanske, men hvis vi skal finde nogen, der er virkelig sære og anderledes, skal vi måske kigge et andet sted. Italienske og spanske filmfolk har dyrket zombier i mange år. Der er sublimt ulækre effekter i Lucio Fulcis italienske zombiefilm, som for eksempel Zombie 2 eller Zombie Flesh Eaters, som noget af sjældent faktisk havde biopremiere i Danmark under titlen Voodoo, rædslernes grønne ø. Spanierne genoplivede døde tempelherrer, som på deres døde heste, altså en form for zombie-heste, jagtede efter menneskekød for at bevare deres udødelighed. Men fordi deres øjne var prikket ud af kraver, kunne de kun jagte efter lyden. Der blev lavet 4 film i denne fantastiske Blind Dead-serie, som for øvrigt havde en dansk skuespiller med i de 2 første film, nemlig Lone Fleming. What do you think frightened the horses? Could have been a snake or something. Look, these tombs have strange crosses. Never seen anything like it. What do you think of it? I don't know, it's very strange. Det er efter min mening et stort problem for dansk film, at vi laver alt for få zombiefilm. Der er nogle ganske få kortfilmen. Zombie Hagen er faktisk en ret god historie om, hvordan København udsættes for en zombie-invasion. Og så er der spillefilmen Sorgenfri, hvor det er forstadskvartererne, der bliver hærget. Den blev ikke den store succes, i hvert fald ikke i Danmark, men fik dog en vis kultstatus i udlandet under titlen What We Become, som altså antyder, at vi alle sammen bliver zombier på et eller andet tidspunkt. Og så er jeg helt glemt dukkefilmen It Came From The West, en zombie-western fra 2007 af Thor Fruergaard. Muligvis en af de bedste danske film nogensinde. Det kan godt være, at vi ikke laver så mange zombiefilm i Danmark. Til gengæld kan vi godt lide at lege zombier, og det tager vi heldigvis meget alvorligt. Devolution Z er et overlevelses-zombie-scenarie, hvor du skal overleve i 24 timer. Med meget få ressourcer, hvor du kan sove, hvis du kan, få mad, hvis du kan, og hvis du dør en gang, så er du død, og så har du tabt, så er du blevet til zombie. Du får kun én chance i livet, du får kun én chance til Devolution. Vi har en overlevelsesrate herude på cirka 7%, så hvis vi har 100 deltagere, er det måske 7 af dem, der
kommer levende igennem. Vi har rigtig mange deltagere fra forskellige grupper. Vi har Herre fra Danmark, vi har de hardcore spillere, og så har vi dem, der gerne vil være Rambo i film. Og en af de spillere, vi har, som der kommer, han hedder Emil Samsø, og han har været med til alle scenarierne, og han er en af dem, som er godt forberedt. Første gang jeg så det event, og så tænkte jeg bare, wow, det er jo en drengedrøm, der går i opfyldelse her, at man kan kombinere det at være skovmand og arbejde udenfor, og samtidig få lov at slå nogle zombier ihjel, og kunne bevise for alle gutterne, der er aldrig blevet skovmand, jamen det er bare, hvis man ikke lige er politimand eller jægersoldat, så er det bare et ultimativt job ud i sådan et zombie-apokalypse. Og der har jeg prøvet at vise her de sidste 4 spil, med skovmand med skærebukser og skærestøvler, motorsav og skovhammer og klatreudstyr. Det er vejen frem, når man kommer ind i apokalypset. Det er et kæmpe område. Det er næsten for stort til at blive brugt. Vi har skov, vi har bakker, vi har åbne vidder, vi har også sammenstyrtede ruinbygninger, som er rigtig gode spots for en zombie-apokalypse. 3-4 måneder før op til, der går jeg i gang med at løbetræne og gåtræne og svømmetræne. Så mine konditioner er i orden, med min styrke er i orden. Jeg ligger og sover i træerne om natten, hvis jeg har mulighed for at kunne komme derop, uden at der er zombier, der kommer efter mig. Jeg har et hængekøjetelt med, som jeg spænder op imellem trækronerne. Og så under forskellige missioner under eventet, har jeg også mit klatre- og sikkerhedsudstyr med, i tilfælde af, at vi skal bruge nogle træer og klatre ned fra, eller have spændt noget op i træerne. Jeg er den eneste, der har været med 4 gange, og jeg har bare ved at kunne gå længere, løbe hurtigere, og måske være lidt mere forsigtig og tænke mig lidt mere om at gå ud om nogle totalt dumme situationer. Så er jeg kommet igennem de her 4 events. Jeg behøver ikke at være helten. Jeg vil hellere være ham, der kommer sikkert igennem og overlever. De klassiske zombiefilm er lavet for små budgetter og nærmest i udkanten af filmbranchen. I dag får vi nu zombiefilm, som er lavet for store budgetter og på de etablerede filmselskaber, og som udsendes i hele verden. Spørgsmålet er, om de er blevet bedre. Stop! You have no idea! Blandt de virkelig vellykkede er 28 Days Later af Danny Boyle og Alex Garland. Her får vi sådan en dogme-inspireret fotografering, som gør, at man virkelig føler, at det er realistisk. Man ser egentlig ikke zombierne så meget, men det er også ok. Den efterfølgende 28 Weeks Later er nærmest en familiefilm. Det handler i hvert fald om, hvordan det går, hvis man svigter familien, og hvordan det kan hævne sig. Og det handler om at holde sammen mod en fuldstændig umulig overmagt. Det nye i de 2 film var, at zombierne var anderledes. De var ikke langsomme, de var hurtige, de kunne løbe. Og på en eller anden måde synes jeg, at hele deres monsterkvalitet forsvinder, hvis de ikke er langsomme og mærkelige i bevægelserne. Og det gik helt amok i Zack Snyders Army of the Dead, hvor zombierne ikke bare var zombier, der kunne løbe. De var vist nok også en form for cyber et eller andet, og det hele var totalt kaos. De store budgetter til zombiefilmene har vi set manifesteret i filmen World War Z, hvor selveste Brad Pitt var manden, der bekæmpede zombier. Den er flot, stor og spændende, men jeg har det lidt sådan, at store filmstjerner og etablerede skuespillere skal ikke lave zombiefilm. It's too loud. It's too loud. Coming over the top! Altså, hvis Brad Pitt selv havde spillet zombie. Måske. Udover
for at være monstre er zombier også perfekte ofre. De er både skræmmende og også lidt nemme, og blodrusen vælter op i os, så de er blevet fast inventar i mængder af computerspil, hvor man vist roligt kan sige, at de er blandt de mest populære mål. Blandt de markante computerspil med zombier er selvfølgelig Resident Evil-serien, hvor man jagter rundt i Raccoon City, som er fyldt med monstre og en vis mangel på ammunition. I spillet Days Gone er mængden af zombier, der optræder på én gang imponerende og skræmmende. Dead Rising er en hel serie af zombiespil, og her er det særligt, at man selv skal klistre våbnene sammen i kampen mod zombierne. Dem er der også masser af her, men ofte lidt mere komiske. Den helt store klassiker inden for zombie-skydespillene er Left 4 Dead, hvor man er en gruppe af 4 overlevende, der skal bekæmpe zombierne. Mængden af dem er enorm, og de er også meget forskellige. Mange af dem er hurtige, og nogle af dem kan tilkalde hele horder af zombier. I Walking Dead-spillene, som mere bygger på tegneserien end på tv-serien, handler det mest af alt om at gennemleve en god historie, ikke så meget om at skyde zombierne. Og der er også en form for zombier i The Last of Us-spillene, som jo lavede en meget succesrig overflytning til tv-serie, og igen med det moderne zombie-tema, overlevelse i et samfund i total opløsning. Hvis jeg skal finde en usædvanlig og anderledes zombiefilm, er der god grund til at kigge mod Japan og Sydkorea, for her har vi set en nærmest eksplosiv vækst i zombiefilm i de seneste år. Fra Japan kommer I Am Hero, og modsat USA er det ret svært at få fat i våben, og det gør jo kampen mod zombierne mere besværlig. One Cut of the Dead er en fantastisk low-budget metafilm, fyldt med overraskelser, og hvis jeg fortæller mere om den, ødelægger jeg oplevelsen. Sydkorea er for alvor blevet bidt af zombiefilm, især efter det globale gennembrud med den fremragende Train to Busan, et mesterværk, som virkelig gør, at man ikke har lyst til at tage med tog. Historiske zombier fra det feudale Korea oplevede vi både i filmen Rampant og i den stort opsatte Netflix-serie Kingdom. Og fra Sydkorea har vi også fået det, vi alle sammen drømte om, et reality zombie show, nemlig Zombieverse, hvor deltagerne skal overleve en zombie-invasion i Seoul. Men er zombier i virkeligheden uhyggelige? Kunne man ikke også sige, at de er latterlige, at de er komiske? Det har man i hvert fald udnyttet i forskellige film, hvor det er blevet til ren komedie, og det fungerer virkelig godt. Især i klassikeren Shaun of the Dead, som jo er en hyldest til de gamle zombiefilm, tilsat en utrolig humor. And hold it down. Hey, just get her off me! Jeez! What's up with her eye? Now, seriously,
Mary, I'm warning you, okay? I'm gonna have to get physical. I mean it. This is it. Fuck off! Ret fantastisk er også Zombieland, hvor blandt andet Bill Murray medvirker, og en af de få store filmstjerner, der rent faktisk har lavet sig sminke som en zombie. No, it's okay. It's okay. I got it. Is that how you say hello? Where you come from? Oh my god. Oh my god, I can't believe I shot Bill Murray. Scooby-Doo har selvfølgelig også mødt zombier, og i Scooby-Doo på Zombieøen er det usædvanlige, at det mig bekendt er den eneste gang, hvor monstrene ikke er en eller anden, der er klædt ud. Vi skal have kåret de 3 zombiefilm, som gør noget helt andet med genren end alle de andre film. Og de kommer her. Den første er en amerikansk film, der hedder Fido. I den film oplever man en alternativ historisk verden, hvor zombier pludselig er blevet tjenere i folks hjem. De har fået sådan et halsbånd på, så man kan styre dem. Og pludselig bliver vi lidt for gode venner med dem. Den meget realistiske spanske Rec handler om et reportagehold, der rykker ud til alle mulige katastrofer og pludselig befinder sig i et hus, der er forseglet og fyldt med zombier. Det er nok en af de uhyggeligste zombiefilm, der er lavet. Og så er der mesterværket Night of the Mini-Dead, en af episoderne i Netflix animationsserie Love, Death and Robots. Her får vi en gigantisk zombie-invasion, som er overstået på 7 minutter. Og tak for det. Når vi elsker zombier, så er det jo lidt paradoksalt, for på den ene side viser det jo, hvor meget vi frygter menneskets undergang, men samtidig også, hvor fascineret vi er af, hvordan det bliver efter dommedag, når vi jo selvfølgelig er blandt de sidste overlevende.